Når lillebror pissede i sengen, blev han vækket med knytnævesten. I nat ruskede han i mig. Bror, jeg har pisset igen. Og sådan blev hans bekymring min. Jeg listede ud på toilettet, fandt nogle vådservietter, tørrede den fugtige krop af, derefter det vandtætte madrasbetræk. Tøjet puttede jeg i en sort plastiksæk, som jeg gemte under sengen. Vi byggede dyner. Næste morgen puttede jeg dynen i sækken. Smed den ud af vinduet på første sal. Jeg børstede tænder og spiste arabisk brød. Afleverede sækken hos min mor i nummer 36. Selvom far lovede gule og blå øjne, hvis jeg nogensinde gik derhen. Efter skole hentede jeg sækken. Der er ikke længere stank af pis. Han var stadig på arbejde, så jeg røg en smør i stuen og betragtede væggen på afstand. Hvordan var Jahirs barndom? Ja, altså man kan jo sige, at der var rigtig meget frygt i hans liv, fordi han var meget bange for sin far. Hans far kunne meget godt lide at bruge vold i hjemmet, desværre. Så det skriver han selv om i sit digt 12 år, hvor han skriver, at når hans lillebror tisser i sengen, så får han tæv. Og det siger bare noget om, hvor meget vold der er indblandet i hans liv. Som også er temaet for faktisk hele hans digte, det er vold og frygt. Og motiverne ellers i digtet, det er søskenkærlighed, for han er rigtig meget omsorgsfuld. Og som barn allerede trådte meget ind i den der moderrolle, fordi at jeg var jo flyttet væk, og han var jo ligesom den sådan, ældste og den, der skulle tage ansvar. Så han tog jo og badede sengen og skiftede alt sengetøjet, der det var tisset til, når hans lillebror havde tisset i sengen. Og så kom han jo løbende hen til mig og med sengetøj. Og ja, det var hårdt. Så skulle jeg så vaske det tøj og skjule det for hans far. Ja. Jeg tror ikke, det havde været en særlig god barndom egentlig. Hvordan havde han det med sin far? Jamen, som sagt, han havde det jo ikke så godt, fordi han ikke behandlede dem særlig godt. Han behandlede dem ikke som de børn, de var. De skulle meget hurtigt være voksne og skulle stadigvæk. De måtte ikke være dem, de var. De måtte ikke snakke dansk derhjemme, som de gjorde i skolen. De havde også meget svært ved forskellige sprog, fordi i skolen skulle de være en anden, end de skulle derhjemme. Derhjemme skulle de spise noget specielt mad, noget arabisk mad, og i skolen skulle de spise en obrostejsmad. Hans far ville meget gerne have, det var meget muslimsk. Jeg tror, det havde været rigtig hårdt for sig. Hvordan synes du, Jahir bruger sproget i sine digte? Han er jo meget direkte. Han skjuler det jo ikke. Det er ikke digte, man skal læse mellem linjerne foran til så mange andre digte. Han skriver det meget hårdt. Han skriver meget om vold og hvordan hans far var over for ham. Det kan godt nogle gange være lidt hårdt at læse, når det er ens egen barn, der skriver det, men det er jo sådan, han skriver, og jeg kan faktisk godt lide det og forstår godt, hvorfor han skriver det på den måde. Ja. Ja, min personlige mening om et digte, der hedder 12 år, det er, at han har selvfølgelig haft en hård barndom, og jeg synes, det er godt skrevet, meget direkte skrevet, og han bruger nogle lidt hårde ord, og sådan en barndom tror jeg ikke, der er ret mange, der har i dag, i hvert fald danske børns unge dage. Der er ikke ret mange fædre, der er så voldelige, som vi får at vide der, men det er synd og skam, og man har selvfølgelig lidt medfølelse, men altså, man kan selvfølgelig sige, at de er muslimer, men sådan burde man ikke behandle sine børn. Og digtet, det er jo faktisk forholdsvis kort af nogle af de andre, han har lavet, men man får sådan meget godt indblik i hans liv, så jeg vil sige, at det er godt digt. Okay, jeg skal fortælle min mening om Yahya Hassans digt, 12 år, og jeg synes, det er et barsk digt. Det er ikke ligesom mange andre digte, hvor de pakker det hele ind, hvor man som sagt skal læse mellem linjerne. Han skjuler ikke noget. Ordene, de flyver ud af ham, der ikke, altså pisser lort og møg, og ja,
hans lillebror går rullefolk. Det er ikke lige sådan en hverdag, vi andre danske unge kender, men det er sådan, at de er vokset op. Jeg synes ligesom, at i digtet, der tager Yahya en moderrolle for hans lillebror, på grund af, at han vælger at skifte sit liv ud med hans, og det han ligesom står for det hele, for jeg har sådan et indtryk af, at faren, han gør ikke noget for dem, og de må samtidig ikke gå ind til moderen, på grund af, at det er forbudt for dem at se hende. Jeg synes, det er godt. Jeg synes, at Yahya Hassans digt 12 år er rigtig godt, og det er det på mange måder. Han beskriver, hvordan hans barndom var, og det er en kæmpe stor kontrast til, hvordan danske børns barndom er. Og det er måske også en af de grunde til, at han er blevet så populær i Danmark, fordi at det får et ordentligt syn på, hvordan han i virkeligheden er. Hvordan det var at være muslims barn. Og jeg synes, at hans sprog det er virkelig godt, fordi at han er meget direkte, og han er meget bare sig selv og fortæller med voldsomme ord, hvordan det i virkeligheden var. Og han har rigtig mange følelser med ind i det. Det er et rigtig godt digt. Jeg kan godt lide det digt, han har skrevet, der hedder 12 år. Jeg kan godt lide, at han bruger sproget meget direkte. Og det overrasker mig faktisk en lille smule, at der er nogen, der havde haft sådan en barsk barndom her i Danmark, hvor vi har et ekstremt godt sikkerhedssystem, som jeg selv vil mene. Og det overrasker mig meget, at der var et barn, som havde det så slemt, som han havde sådan en voldelig far. Jeg synes, det er lidt underligt, at han har kunne leve på den måde her i Danmark, fordi det synes jeg, der er meget underligt, fordi det er langt fra mit eget liv, og hans bror var jo også lidt i samme situation, og også var lidt ude på skideren. Han selv synes jeg, at der er kommet rigtig godt igennem det. Og jeg tror, at han bruger digtet meget til at komme ud med hans følelser og ligesom udtrykke sig på den måde. I stedet for at gå hen og slå andet ned, så skriver han sine følelser ned, og det tror jeg, der er en vidunderlig måde at udtrykke sig på. Jeg kan rigtig godt lide hans digte. Det er min mening. Jeg synes, at Yahias digt det er rigtig godt, fordi at den måde, han skriver det på, som er meget direkte, gør, at man har nemmere ved selv at føle, hvordan han rigtig har haft det. Hvilket også gør, at man kan perspektivere mellem at være et dansk barn og et muslimsk barn. I hvert fald nemmere, når man ved præcis, hvordan han har haft det med, at hans far var meget voldelig, og han skulle være ansvarlig over for sin bror, og han måtte ikke se sin mor osv. Jeg synes, han er god til at forklare, hvordan tingene har været, da han var mindre, og forklare, hvordan han har det sådan på en måde nu, at han er kommet over det her. Og hans sprog, det gør, at man kan bedre lide at læse det her. Det er i hvert fald, hvad min mening er. Og jeg synes, det er rigtig godt.